Det er tid til Tinderbox med Mainz. Jeg har netop hentet bil hos Europcar. Så skal ud og hente The Boys her 12:30 ved Forum. Det bliver fedt. Vi ses! Alright! You'll see the line that's drawn between. Det kører for bodega-musikeren. Hold kæft, mand! Fuck er det der? Det var Tinderbox i går aftes. Vi er på vej til Kløften. Og der er pitstop på den gyldne hane i Kolding. Jeg er i godt selskab af JK og Freddy. Og der er stjerneskud på menuen. Velbekomme. Vi ses på Kløften. Så er vi landet på Kløften Festival. Dejligt vejr. Masser af gode folk. Lastbilerne bakker til. Hej, lige måde. Og lige om lidt, så sætter vi, eller det er der nogen, der gør, lige om lidt, så sætter man Benjamin Hav på scenen. LP 45. Svanen. Godt show. Tak. Godt show, Emil. Turbloggen. Vi får en grønlandsk kaffe. Det er Knud Rasmussens oldebarn og tipoldebarn, som laver det, og det er en fast tradition på Kløften, at vi får sådan en her. Man skal helst drikke den efter man har spist, fordi man bliver skide fuld. Der er hul igen, Anders. Vi er i Kolding efter en god festival i Kløften i går. Og i dag skal vi til Varde Open Air. Vi har først skal ind kl. 18, så vi har sådan en hel dag. En overlægger her i Kolding. Vi skal sove i nat igen. Vi ses på Luft. Morgen dog.
Vi er i Varde. Vi er i Varde, du. Ja. Og det er over i Vestjylland. Og vi har lige været en tur ude ved Blåvandshuk Fyr. Og gå rundt og være ude og bade og se på bunkers. Og nu skal vi spille heroppe klokken 22.45. Spiller senere. Ses der. Er det klart, vi? Jeg tror, det bliver en god aften.